Det er fordi, at der er sådan et uhyggeligt sted, at vi kunne overnatte. Okay. Vi er sammen med en af mine bedste venner. Okay. Er det fint? Ja, men jeg kommer først om 2 dage. Jamen, så er det bare om 2 dage, så vi går der. Ja. Okay, hej hej. Det er klokken 3 om natten. Det er jo ikke nok, der bare er i blandet.